I'm gonna kill you with a stick. Bunk. And another. Bunk. And another. Bunk. Bunk. Okay. Altså, du slap. Holy shit! Wait, no. How do I get supplies to my asset lab? I have no goddamn clue. Okay. You looking here. God damn it, I missed. It's time to get some acid lab. Yippee! Oh, I need acid to cook acid. Yippee! Yippee! Yeah. No. Oh. Skævt? Ja. Ja. Hvad? Det er nu ekstra, hvis du giver. Det er en Think fast, Chuckle Nuts! Åh, for helvede. Du gav mig lige brain haircuttet. Nå. Og jeg kan se dig. Jeg er nogen, der sidder lige David, vil du have et lift, så han ikke nakker dig? Ja, tak. Okay, bare bliv der. Jeg skal over til mekanik. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal finde en motorcykel. Nå. Jeg håber ikke, den er i stykker. Ligesom Victor, han Skal du den over igen? Nej, jeg skal væk herfra nu. Okay, haha. Nu kører den så langsomt. Shit, jeg skal væk herfra. Jeg kan se, at Rune, han står stille. Ja. Oh, shit. Han kommer ikke til at dø. Selvom han kører lige om bagved mig. I know. Åh, damn. Han missede mig. Det er så lige lavet nu. Åh, damn. Nej, det har vi ikke. Det ved jeg ikke. Det gjorde jeg heller ikke nu. Det er sådan en high-end motorcykelstol, jeg ikke vil sige noget. Ej, Rune, jeg så på mappet, at du var der, Rune. Altså kommer jeg ikke til at nakke dig, eller hvad? Nej, Rune, der står, jeg skal det. Nej, Victor, nej, det er... Den der motorcykel kørt over. Jamen, der sker alligevel ikke noget med den. Hvordan er det nu, min associate? Jeg fik lige invite. Ja. Get away from me. Hvis det ikke stopper. Ikke rigtigt. Money. Jeg håber ikke. Kan lade være med at flygte mig? En bil kører nu rigtig langt. Nå, okay, så 2001, 1. september. Det er 9/11. Ja, men... David, ikke hop ud. Jeg er død. Hvor du mig. Okay, jeg er død. Det var en joke! Rune. Men det, Rune, jeg var ude. hvad hedder den der? Rune, hvad sker der? Den er Victor. Prøv, vi står bare her.
Motorcykler jeg finder, de er alt for high modified. Jeg kommer. Victor, Mm. jeg glemte egentlig lige, at jeg forlod din associate, hvorfor jeg kunne agte David. Før. Hvornår kom... Jeg er inde. Sid ned, David, sid ned. Nej, ikke deroppe, sid hernede. Hvor går du? Kæmpe går ud, han giver ikke mere. What the fuck? Penge, hvordan giver jeg penge? Nej, jeg gad vide, hvordan jeg... Til at vide, jeg er nødt til... Nå ja, man skal have... Nå ja, den der penge der. Bro, what? Victor, det er bare... Victor, det er bare bananer. Se, der er kondomer lige der. Lige der. Er væk kondomer. Lige der. Ja, hold jer nok lige. Han er skide. Hallo? Jeg vil have lidt af mig. Så kom. Rune, kom her, kom her. Hvad tror du, det her er? Det er kondom. Ja! Lige præcis. Hvordan skal vi der? Oh shit, jeg skal stoppe. Du gik ind foran Victor. Jeg stopper lige.